Hej, jeg vil i denne korte video vise, hvordan I bogfører, at I har trukket løn ud til jer selv fra jeres enkeltmandsvirksomhed. For overblikssiden af skal I gå under bogføring og posteringer. Her skal I vælge ny postering op i højre hjørne, og der er et par valgmuligheder. Der skal I vælge den, der hedder hævet af ejer. Når I trykker på den, så kommer der et par felter, der skal udfyldes med information. Vigtigt er selvfølgelig at sætte den dato, hævningen er sket. Så skal I også sætte det hævede beløb. Lad os sige, det er 10.000 kroner, I har hævet ud til jer selv. Så skriver I altså det ind her. Så I skal også vælge, hvilken konto, som pengene de er gået til. I det her tilfælde, når det er en enkeltmandsvirksomhed, er det 7130 mellemregning med ejer, I skal benytte. Og I skal også vælge, hvilken konto det er hævet fra. Det vil være 5710 bank, eller hvilken konto, som I bruger som bank inde i Billy. Ydermere har I også mulighed for at skrive en beskrivelse ind her. Det kan fx være hævet af ejer. Når alt er udfyldt, så skal I simpelthen bare trykke godkendt. Og når I har trykket godkendt, jamen så har I altså fået oprettet posteringen og fået bogført overførslen fra jeres bank til jeres mellemregning med ejer.